Go. Vi skal i dag lave tagfod på vores tag, og vi vil bruge lag, og vi vil bruge vores undertagsbog. Denne undertagsbog skriver man bare tagfod, og man kommer ind på nogle sider. Omkring tagfod, så vælger jeg denne her over, fordi jeg bruger fast undertag på grund af kvisten. Ellers så vil jeg ved banevar have valgt denne tagfod, fordi der får jeg ført min tagfodplade længere ind, således at min membran ikke bliver overrevet. Jeg har den rette ventilering her, og det har jeg også her, og man kan se, at ventileringskanalerne er ført op over, så det er et ventileret diffusion til undertaget. Her har vi så vores tag. Det vil jeg bygge på. Det ser ikke sådan helt rigtigt ud, for jeg har tegnet i perspektiv, så derfor går jeg hen og sætter mit kamera på parallel, så kan jeg bedre se det mere sådan lige på. Jeg tegner normalt ikke i dette, men i det her tilfælde er det bedste. Jeg vil altid med at forestille mig, hvordan min stern skulle se ud. Jeg vil lave 22 mm stern af en art, og jeg vil lade den i første omgang bare gå tilfældigt 200 år. Så kører jeg 22 igen, og så kører jeg ned her og har nu lavet sternbræt. Dette sternbræt kan man jo lægge her, og det er fordi, at når jeg går i gang med at bygge med min nye tag, så skal man være opmærksom på, at min nye stern jo er kommet længere ud og længere ned der. Så har jeg faktisk fundet et sternbræt herude. Nu vil jeg lave et tagbræt, jeg lægger brædder på, og det kører jeg lige 22 mm ud, kører det 85 mm op, og kører 22 mm, og så connecter jeg her, så er det også klar til at blive en gruppe. Nu har jeg 3 genstande på min tegning. Jeg har et tagbræt, og derfor går jeg hen og laver et lag, der hedder brædder. Det er enter. Så laver jeg et lag, der hedder stern. Enter. Og så laver jeg et lag, der hedder spær. Slukker jeg for en af dem her, sker der ikke noget. Fordi det skal betragtes som værende spiller, jeg har købt til et hold, men jeg bruger dem ikke. Men jeg har den anden connected derovre, det er hvem jeg har på mit hold. Så hvis jeg går hen her og trykker for eksempel på spær, får det til at lyse, går ind her og sætter en flueben med spær, så vil jeg kunne slukke for spær. Og så fremdeles. Jeg går hen og trykker på den del, jeg vil have på holdet her. Nu laver jeg det lige til en gruppe for det. Det er group. Det er en gruppe. Går ind her og sætter det på som mit bræt. Sådan. Slukker jeg her. Så forsvinder mit bræt. Den er lavet til gruppe. Man kan lave grupper på mange måder. Træklik eller markere i window. Gå hen og gør det til stern. Og hvis jeg slukker her, så er min tegning lægget. Nu tænder jeg for mit spær. Det giver en række fordele, jeg senere kommer ind på. Så sætter jeg mit sternbræt på, og første bræt. Jeg kunne godt lave det bræt en tand mere detaljeret. Der bør jo være nål og fjer, så jeg går ind og divider en linje her i den, og den skal være 3. Jeg kan scrolle op og ned, eller jeg kan trykke 3 enter. Når jeg har det, kan jeg så føre en linje parallelt med det andet. Den vil lyse syre ned, når jeg er parallelt med der. Og jeg kan melde sammen til den anden, gøre parallelt med den også. Der. Så skal jeg have en no-gang i. Jeg vil altid nå ned af hensyn til vandet. Det leder ud. Og derfor tager jeg den anden om. Har en fin not. Fjerner lige de for mange streger her. Kører en fjer i den anden ende. Og den ligger opad. Og fjerner de streger. Nu har jeg en fin gulvbræt her. Eller et tagbræt. Det tagbræt skal jo ikke ligge der. Jeg lavede det bare tilfældigvis heroppe, fordi
I virkeligheden vil jeg lægge det ned her, så det ligger oven på mit sternbræt. Jeg bruger så min move-værktøj, som ligger herude, det er moveren, og det er uden copy. Jeg finder et punkt her, og lægger det ned til det. Nu har jeg det her bræt her. Jeg kunne jo gå ind i gruppen og exchange det og gøre det 2400, og det vil jeg gøre normalt, men for jeres skyld vil jeg lade det være, som det er nu. Så kan I arbejde med at push-pulle funktionen senere. Så tager jeg min hånd og flytter lidt ned. Og så siger jeg nu, jeg har jo en afstand herfra og her, der skal bræde på. Normalt, så vil man tage sin målstrøm her, og så vil man måle, hvad er der derfra? Der er 2582. Åbne jeres computers lommeregner, der sidder her i venstre side, og finde den. Så har jeg en lommeregner lige her. Jeg burde det ligge uden. Og så vil jeg sige 2585 divideret med mit bræts dimension, som er 85, giver mig 30 grader. 30,4 grader. Så vil jeg tage fat i mit bræt og bruge moveren, få den til at lyse. Tryk på move og tryk på kontrol, så bliver det kontrol move. Og så vil jeg tage det bræt fat i et hjørne her og flytte det op hertil. Når det er der, det lyser, så vil jeg trykke på krydset, eller X'et, og så vil jeg skrive 30. Og så har jeg fået beklædt hele min side med tagbræt. De er alle sammen nu i samme gruppe. Jeg kan se, at jeg skulle nok have taget 30,4, så den hurtigt så, men nu må jeg lige tage en enkelt. Og kopi ved hjælp af Ctrl Move en enkelt. Sådan. Så er vi her. Så tager vi lige og kører kipningen igennem. Således. Og jeg har fat i den forneden. Når vi er her og har lagt vores brædder på her, så kommer næste levende billede. Vi skal arbejde med klemmelisten. Jeg lægger så et tilfældigt klemmeliste heroppe. Et lag. Og det lag, det bruger jeg min lille målbommel her, så går jeg ind og finder et side på den her. I kan godt se, at jeg skal være sikker på, at jeg kommer ud i den cyanidfarve. En trykimponeret klemmeliste er 25 mm, så den lægger vi her. Hvis linjen ikke blev flyttet ud, så går vi lige tilbage. Vi skal have en fin linje her. Så tager vi den her. 25 mm. Så går vi videre ud fra den, fordi oven på den kommer der en lægte. Den er 38 mm. Finder lige et godt sted på den. Kører 38 ud. Så har vi lægtelaget og klemmelistelaget lagt på. Nu er det der, tagsten fylder faktisk 60 mm. Så vi tager fat yderligere i lægtelaget og kører en 60'er ud. 60 ud. Det er fordi, de har jo en bue. Når vi så skal snakke om, hvor vores tagrand egentlig skal nå, så kan vi nu tage vores sternlinje og forlænge op til skæringen med de 3 linjer. Der er dog det, at en tagsten, der ligger i det her felt, kun drypper af 20 mm op, for der er vi nede i dalen på den. Så vi laver lige en ekstra lille streg herinde fra overkanten lægte og kører 20 ud. Det her punkt, det er der, hvor tagstenen ligger og drypper af. Og så er det således, at den skal jo dryppe af cirka en tredjedel ude i tagranden. Højst en tredjedel. En tagrand af 120 mm giver jo 40 mm her. Så nu kører den her op parallelt med. Og nu har jeg et godt konstruktionspunkt, der ligger her, som hvis jeg sammenholder med min teglstens
hængelængde, som i det her tilfælde er 3800, vil give mig, hvor den nederste længde skal ligge. Så nu skal jeg hen og fat i den. Den kan ikke finde ud af at låse den her cirkel i den retning. Så jeg går hen på en flade, som giver mig den retning, jeg vil låse, når man holder shiften nede. Så kan jeg så gå hen og sætte den på det punkt, jeg vil. Jeg holder lige shiften ned igen her. Og så sætter den fast der. Den her, ja, det lykkes. Fint, og så skal den hedde 380. Okay. Nu har jeg faktisk fundet ud af, hvor den sidste lægte skal være. Det er jo lægtelinjen her. Og den overkant af den sidste lægte skal så være her. Og køre vinkelret ind på et eller andet herinde. I første omgang kan det jo godt se ud som om, jeg kan blive nødsaget til at slette min cirkel og bare nøjes med at have mit punkt her. Og nu har jeg så en linje, som jeg kan forlænge. Den sker her. En lægte er jo som bekendt 73 mm lang, så jeg kører her, hvis det er en T1'er, C18. Så jeg kører en 73 ned her. Og jeg kører denne linje ind her. Så har jeg lige pludselig en fin lægte liggende her. Det er min lægte. Og her har jeg min konstruktionsdrejer, som ikke er så interessant mere. Og her slutter min klemmeliste. Så kører vi lige tilbage. Der er 11 minutter og 45 gået. Så skal vi så have lavet vores tagfod. Vores tagfod plade er vist i bogen, skal føre vandet fra, hvor klemmelisten slutter, og den skal ende, hvor vores sternbræt, det bliver jo flyttet op, så det kommer til at være her under vores krydsfiner. Så derfor tager jeg nu et punkt lige overkant krydsfiner, eller overfald lægte, hvor det rammer sternen, og kører min plade ind til, hvor den er her. Nu har jeg belagt en linje, som er overkant af tagfoden, hvor randjern skal sidde i. De fleste bøger siger, at en krydsfinersplade skal være 18 mm mindst. Så vi tager og giver den 18 mm her mindst. 18 mm. Buff, så kommer min krydsfinersplade til at se så ud. Og hvis vi har tegnet dejligt lige, så har vi den her. Jeg behøver ikke de her konstruktionsstreger nu. Jeg kan flytte dem. Det er hjælpelinjer, som vi har meget glæde af. Og nu kan jeg tage mit sternbræt og skære igennem her. De fleste vil vel egentlig have et sternbræt her. Ned her. Hvis jeg har en sternbræt, så fjerner jeg alle mine konstruktionsstreger her i udvendigt. Jeg skal nok korte af bagefter med solid. Her har vi så vores placering af vores nederste lægte, og den vil passe med en tagsten. Herinde får vi så brug for at skære lidt rundt, og det vil vi tage i næste kapitel. Men først skal jeg jo færdiggøre min klemmeliste. En klemmeliste er her, og den går helt til op. Så tager vi lige denne kiplinje her og kører igennem. Og så har vi en underkant af den her. Og her har jeg så min klemmeliste. Jeg vil stoppe her i ro og mag, og så vil der komme et kapitel til.